Vi ser, Ulrik, han er... Ulrik her. Han er hjemme som, her. Jeg sidder og arbejder. Ja. Ja, du får lige mikrofonen, så kan dig og Søren lige snakke lidt om. Ja, tak skal du have. Hej, Ulrik. Hej. Hvem er du? Hvad laver du? Og hvad... Jamen, jeg er Aarhus-afdelingen af DPA Soundco, ja. Som jo har hovedsæde i København. Men vi har en lille satellitafdeling herovre, og så er det jo... Hvad skal man sige? Godt at kunne være med i sådan et kontorfællesskab, hvor man kan sidde sammen med nogle andre, når det ikke er, når vi ikke er flere ansatte. Ja, klart. Ja. Ja. Så du tager den jyske del af. Jeg tager den, det er sådan lidt blandet, kan man sige, ikke? Men altså, jeg er jyde og har ikke lyst til at bo i København, så jeg sidder her. Kan du ikke lige, nu kan jeg se på din skærm her, der kører en masse billeder af ting og sager. Det er i Soundco, kan du lige rise op, jamen, det er jo et, kan man sige, klassisk gammel lydfirma, som primært beskæftiger sig med det i alle mulige, hvad skal vi sige, afskygninger, koncerter, festivaler, corporate ting, tv-shows, hvad der nu kan være. Hvad det nu kan være, ikke? Ja. Så der er også en... Og vi har en lang historie med et Københavnerfirma og et Aarhusfirma, som har slået sig sammen og sådan nogle ting. 30 år tilbage eller sådan noget, ikke? Men er mere og mere blevet Københavnerfirma, men selvfølgelig stadigvæk har en masse kunder her i det jyske også. Og I kan jo også få en god synergi sammen med Minitech. Ja, det er jo netop det. Både det, men også lige præcis. Være i nærheden af nogen, som har en berøringsflade, der minder om. Ja. Lige præcis. Så. Der er noget ved det der med at være i samme hus. Det kan man bare ikke komme udenom. Det er der helt klart. Super. Jamen, tak fordi, at vi lige måtte kigge forbi. Jamen, selv tak. Jakob låner mikrofonen tilbage. Ja. Og, det sjove var faktisk det bookingsystem, jeg snakkede om før. Ja. Det er faktisk noget, som Ulrik har vist os, at han bruger i deres firma. Oh, det kan vi bruge, det er fedt, det er lækkert. Når vi har noget, der driller, så kan vi lige gå ind og spørge Ulrik, hvordan er det, I gør i det her system? Så er jeg Eller så gør... så ringer du til mig. Så har jeg en livlinje. Super fedt. Ja, super. Jamen lad os skyde videre.